til Eskild. Og tro mig, at Eskild har set, hvor tingene sidder og hvad det er. Går han hen og siger 10, så kan det godt være, at Eskild tager ham med tilbage igen og siger, jamen prøv lige at se, der drøber olie derfra, der gør lidt derovre, men ikke lige i overkald. Altså, du skulle sige, at du lige det, så tager jeg den derfra. Så er vi jo, Claus, du har virkelig fået en fungerende lande, og du har hjemme og vaske til hans morgen, og du var hjemme og vaske i går morgen, så du har faktisk ved at løbe mig lidt over inden der med alt det vaskeri og alt det polering og noget. Og det